Hej og velkommen. Mit navn er Thomas Wilhelm. Jeg er forfatter og musiker, og jeg har skrevet en bog om en mand, der hedder Claus Pedersen. Han er nok for de fleste bedre kendt som Tømmer Claus, dem i hvert fald, der har fulgt med i dansk rockhistorie de sidste knap 40-45 år. Det er der kommet en biografi ud af. Den hedder Prisen for at ryge cigar. Den har vi lige her. Claus og jeg, vi har formet en lille duo, hvor vi tager rundt og fortæller om Claus' karriere, og så spiller vi også en masse psykedelisk rockmusik oveni, så der er både snak og musik på en og samme tid i vores lille roadshow. Følg os, når vi tager rundt i landet og gæster en by nær dig. For at citere mig selv, det kan man jo godt gøre, at hvis man har, nogen spiller godt guitar, bass og trommer, så mangler man altså en fuldstændig kugleskør idiot til at synge. Ellers så har man ikke noget at komme med. Fordi så er der ikke noget at spille op til, og der er ikke noget ballade, der er ikke noget gang i den, der er ikke nogen modsætninger, der er ikke noget dynamik, der er ikke noget, vi kan have, og der er heller ikke noget, vi kan elske, vel, fordi vi er alt for enige om alting. Ja, så punkmusikken kom for fuld knald med nogle folk. De spillede dårligere, men festerne var altså meget, meget sjovere. Så ja, vi kørte op til Thy-lejren, Irving og mig, i højt humør, og så kom vi ind til lejren der, og der sidder så 5-6 mand omkring et bål og byder mig hjertelig velkommen. De bemærker først, at jeg har en masse værktøjer med. De synes, de bare ser vældig godt ud. Ikke? Men da jeg så begynder at slæbe mit Marshall-højtaler ud og guitar og en ekomaskine og sådan noget, så synes de, det ser helt utroligt godt ud. Ikke? Så det var en meget velkommen gæst deroppe. Jo, det har du. Har du fået en eller anden? Ja. Købte du den af mig? Ja. Hvad var det for en? Sølv eller guld? Var det guld? Hvad kan du få den? I natten var vi hjemme. I skyggerne af vores land. Os som er varvide. I natten var vi hjemme. Byggerne af vores land. Os som er varvide. Engang var det hele så nemt. Det var nærmest som et eventyr. Sætninger bliver taget i.